Det her er Laxman. Han er kasteløs, eller dalit, som de kasteløse kalder sig selv. At være dalit betyder, at man er udstødt og ikke må røres. Indien har et kastesystem, hvor folk deles op i klasser. De rangordnes efter værdi. Helt uden for kastesystemet er dalitterne. Selvfølgelig er kastesystemet forbudt i Indien i dag, men det 3000 år gamle system forsvinder ikke bare på grund af en lov. Der er i dag 180 millioner dalitter i Indien, og mange af dem må leve med, at de ikke regnes for noget. Nogle steder må de ikke gå med sandaler, som de højere kaster gør det. De må ikke drikke fra samme brønd og ikke spise de samme steder. I templerne må de kasteløse heller ikke gå ind i det allerhelligste rum, der hvor gudefiguren er. I de værste tilfælde må de ikke engang kaste skygge på en fra en højere kaste. Følger dalitten ikke reglerne, står den på tæsk. Laxman hører til de allerlaveste blandt dalitterne. Han renser kloakken. Altså fjerner de andres lort. Godt man lever i Danmark, eller hvad siger du? Det er et hårdt job, det her, men hvad kan jeg gøre ved det? Det er et spørgsmål om overlevelse. Det handler simpelthen om mig og min families sult. Jeg bliver ofte syg af gasserne fra lorten i kloakken, og jeg kaster op hver dag. Men det er min skæbne, og det er min pligt over for familien. Efter at have fulgt Laxman en dag på arbejde, er der vist ingen tvivl om, at livet som kasteløs bogstaveligt talt er et lorteliv.